I ved at få lavet speaker? Nej, vi er ved at... Finde på, ja. Jeg kan ikke blive enig om niveauet. Ej, nogle flotte figurer, I laver, mand. Jamen, det er det, vi er rigtig gode til, og så ved vi ikke mere. Jo. Køkker I det? Ej, det er nogle rigtig, helt vildt flotte figurer, altså.